the truth. Hvad så, røvhuller? Velkommen til den næst værste danske YouTuber. Mit navn er Monster, og jeg er Danmarks også næst største narpæk. Normalt så laver jeg sådan noget lorte hulok, men det er faktisk slet ikke det, vi skal snakke om i dag. Hvordan fuck virker det her fucking surfpis? Kender I det? Man har en kammerat. Kender I det der, når han laver musik så? Og så når han ikke vil sende sit musik til dig, så du kan bruge din hulok. Det gør jeg i hvert fald. Jeg sad og surfede efter lidt musik til hulokken, og så spurgte jeg lige min buddy, om han lige ville hjælpe eller hvad. Hvilket alle buddies selvfølgelig normalt gør. Men så skulle han fandme have penge for det. Hvad fanden er det for noget? Penge for arbejde, hvem fanden gør sådan noget? Så jeg sagde til ham, at jeg ville betale ham exposure. Selvfølgelig, det ville være klart, min kanal den er jo kæmpe, ikke? Det ville være en kæmpe chance for ham. Men det blev han bare mere knotten over. Så nu har jeg besluttet mig for at rave lidt lort op på ham, og jeg har fundet et par links fra en stream. Lad os lige se på dem. Lige øjeblik, jeg smider lige på. Nå, nej, vent, nej, det var sgu forkert det der. Lige et øjeblik. Ej, Nana, fuck jer. Fuck jer to, Nana. I skal kraftedeme ikke gøre med mig sådan noget der. Prøv at jeg er med done. Han knippede jeg i røven, mand. Begge to. Som I kan se, så er han bare en utrolig toxic person og streamer. Jeg har intet konkret eller faktuelt dårligt at sige om. Så det er bare fordi, jeg siger det, og sådan er det. Og det er nok også en lille smule, fordi han ikke har arbejdsrettet for mig. Men kan I fatte det, eller hvad? Har jeg lige et andet klip? Vil du gifte? Nej! Så ikke nok med, at han er toxic, så er han også nar over for folk, der kommer med giftermål. Utroligt altså. Nå, det var så alt, hvad jeg havde for i dag. Hvis nu I giver den her video 3 likes, så er jeg aftalt med Dennis, at han vil lave musik for mig gratis. Kunne det ikke være pisse fedt? Eller i hvert fald, så må I have en skide god dag. But you let it go. Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant with your favorite